Hej Lars Fongs, og velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forskning. Nu skal vi satme spille noget Trades Fusion, og det bliver skigodt. Vi skal tage den her Deep Freeze her, fordi vi mangler én medalje for ligesom at låse op for de nye baner. Så jeg regner lidt med at kunne få den her i første forsøg, og så ser vi. Men i hvert fald, jeg må max have to fejl, og jeg skal have en tid, der er bedre end 54 sekunder. Så lad os se, hvordan det går. Sådan der, så kører vi. Okay, jeg kører da meget stærkere end min hidtil bedste tid, så det er sgu da en god start. Hvis jeg så bare kan holde den nede på minimum af crash her, så vil det sgu være nice. Og retries for den sags skyld. Please note that snow in this area is white decorative foam. In case of contact with skin, contact a physician. Sådan der. Ej, nej, pis. Åh, pis. Nej, pis. Ej, nu kan jeg ikke komme derom, jo. Lol. Okay, vi retryer lige. Wow. Så kører vi, kom så. Damn it! Kom nu. Sådan der. Smukt. Det er langt ned der. Shit, man. Yeah! Sådan der! Vi fik den simpelthen. Cactus Challenge! Oh yeah! Let's go, TKO Panda! Sådan der. Fair nok. Så aldrig har jeg været glad for en sølvmedalje. Jeg plejer ellers altid kun gå efter guld, men i det her, der må jeg godt nok lige være glad for en sølvmedalje. Hold da helt kæft. Men i hvert fald, vi skal tilbage her. Og ja, man, sådan der. Lad os se. Road to Ruin. Hvad? Chico Panda. Not just one wheel drive, but four. Super duper. Paved with tears and good intentions. Pass the track, get Bronx. Okay. Lad os se, hvordan det går. Come on. Yeah! Ah! Ligesom om jeg ikke kan lave tricks på den her. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er da underligt. Jeg troede, man kunne lave tricks på alle sammen. Wow, det går stærkt der. Damn! Kom så, kør. Nej. Piss os. Jeg vil gerne have været deroppe. Så kører vi der. Nej. Dammit. Det var en fejl. Lad os se, hvordan det går. Wow. Shit, man. Den er eddermame. Der er eddermame fart på den her fætter her, mand. Og der. Nej. Dammit! Der er langt ned! Kør! Så går vi lige ned igen. Og der! Kom så over med dig! Yeah! Yeehaw! Why? Jeg fik sgu da sølv, mand. Wow. Det var sjovt. Det var faktisk rimelig sjovt. Den kunne jeg godt. Det kunne faktisk godt forestille mig at prøve den igen. Bare for at se, om jeg kan. Men det er sådan en, man kan vende tilbage til også. Lad os se, hvordan det er med den næste. Stormtrooper. TKO Panda. Skal vi ikke tage den? Det synes jeg faktisk var en pis hammerende god idé. Faktisk vildt nok, jeg har sat den op her. It's a bird. Nej. Så kører vi der. Nej,
Der. Så. Wow, shit, man. Kæft, der er det toget her. Fuck, hvor kan den køre stærkt? Det kan jeg virkelig ikke komme over, mand. Yeehaw! Nej, dammit! Alle! Åh, pju! Og der! Og der! Wow, shit, man! Nu er det ved at gå galt, der! Yeehaw, baby! Wow, der var eddermame modvind der! Åh, du er sindssyg! Wow! Action lige fra monsteren af! Se, 42 ud af 56 medaljer, skal jeg sådan. Level 17! Yes, man! Og 2000! Sådan der! Fandme i orden! Lad os se, hvad er den næste så? Sunrise Dash! Det er også sådan en TKO Panda ting. Lad os lige prøve den så. Don't stare at the sun. Okay. Gør jeg ikke det? Så kører vi, kom så. Wow, det er eddermame med en sjov ting her. Okay, ikke stare på sådan. Okay, jeg forstår den nu. Damn, det... Wow. Ej, jeg troede man skulle op der. Damn! Shit, man, det er eddermame med grineren, det her. Det er sådan helt anderledes. Wow. Fuck, det er mærkeligt at styre. Jeg bliver bare ved med at køre. Og der, og så kører vi. Kom nu. Wow! Dammit! Men i hvert fald, det kan have en sølvmedalje. Men fuck, man, det er eddermame svært. Altså, jeg prøvede virkelig på at fokusere på ikke at stirre på den sol der, fordi den skinner jo lige i øjnene, mand. Wow. Men i hvert fald en sølvmedalje. Jeg er tilfreds. Base Invader. Hvad er det for noget? Er det også en TKO Panda, vi skal have der? Det er lige før, man skal prøve en af de baner her med den der Roach, som jeg har. Men nu må vi lige se, hvad det bliver til. Jeg tror lige, vi kan nå den her bane her, så må vi se, hvad... Hvordan og hvorledes. Så prøver vi det her. Wow! Wow, shit. Jeg troede lige, det ville gå galt der. Wow! Oh, fuck, det er vildt det her. Kør. Wow. Så kører vi. Wow, det går opad det der. Og så er vi færdige. Nej, it crashed der. Åh, men det gav i hvert fald en sølvmedalje. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du så med. Jeg håber på, at du vil se med i morgen og alle andre mulige andre dage. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej.